Kold. Viceadmiral. Hvem er vi så? Dig og mig. I er viceadmiralen, og jeg er viceadmiralens kammertjener. Ikke mere end det. Hvordan mere, tænker herren? Nå kæft med det der, herren. Og viceadmiralen er pis og lort. Ja. Hvor længe har vi to kriget og boet og spist sammen? Hva? Længe. Hvad mener? Siden 14? Længe nok til vi også er blevet en slags venner. Det er nok ikke muligt, at en viceadmiral og hans kammertjener er venner. Ikke i den her verden. Hvad nu, hvis verden så anderledes ud? En meget sær verden, måske. Ja. Taler vi ikke mere om det? Også den forbandede land jord. Next stop, Hanover. Ja.